Velkommen til Vest. Her har vi det hele, og er tæt på det hele, synes vi i hvert fald selv. Tror du, at vi her i Vest bare lever af fiskeri og landbrug? Så kan du godt tro om igen. Vi er stolte af vores effektive fiskeri og et højt forædlet landbrug. Men vi er meget mere og andet. Her vil du opleve et bredt erhvervsliv med muligheder. Produktionsvirksomheder, højteknologiske virksomheder, mange forskellige former for industri, håndværksvirksomheder, detailforretninger, servicevirksomheder, administration osv. Vi har dem alle sammen, og mange flere til. Bare se her. Der er meget få ledige hænder i kommunen. Men der er mange spændende jobs på alle niveauer, som venter på at blive besat. Måske er dig og din ægtefælle. Overvej opfordringen til at bosætte dig i Vestjylland. Så finder vi med garanti også lige netop en bolig, der passer dig. Hvad for eksempel med en lejlighed lige ned til fjorden? Eller et nyt hus i et parcelhuskvarter tæt ved skole og fritidsaktiviteter? Eller hvad med et lækkert hus eller lejlighed i en af vores små hyggelige gader? Mulighederne er der. De venter kun på dig. Kort sagt, grib chancen og se mulighederne i en ny karriere. Flyt mod vest. Læs meget mere på flytmodvest.dk. Ring til os. Eller allerbedst, kom og besøg os. Vi tror, I bliver begejstrede. Vi ses.